Det her, det er det tilbehør til stagen, den foldbare stage. Det er, hvis man har en blød bund, så vælger man den her, det her tilbehør, og bruger. Så den gør sig noget bredere, det vil sige, den trykker jo noget, noget hårdere ned i en blød bund. Når man så tager den til sig igen, ja, så går den så bare sammen, og lige sådan som man trykker igen, så går den jo bare fra hinanden. Så til blød bund, så det er det her værktøj, du skal bruge.